Do you feel about me, like? Yo. Do you feel about me, like? Yo. En sur medarbejder er en langt ringerfighter. Når sådan bliver shitet, ikke når jeg er der. For folk i min kantine, de har optur. Hverken nedtur eller på en stram slankekur. Det er fedt at være leder. Det er fedt at være leder. Yo. Har du smagt min mad, vil du aldrig væk igen. Direktør til kok, de vil alle være min ven. Og kommer du og siger, at min service ikke holder, så kan du gå til bords og spise min fuldkornsboller. Det er fedt at være leder. Yo. Det er fedt at være leder. LFS, ledelse, fødevare og service, yo. Det er de tre ting, der holder i mit flow. Så sidder du og hænger i din lænestol. Grib dig selv i nakken og søg ind på Metropol. Det er fedt at være leder. Jeg kører busstil, ikke en rund, men en sund profil. Det er fedt at være leder. Yo. Det er fedt at være leder. LFS. Jeg lærte på en skole, og den hedder Metropol.